Velkommen til det her lille webinar, der handler om, hvad du kan gøre, når selvværd sætter en stopper for dine drømme. Mit navn det er Britta Rosenkilde. Jeg har en lille klinik, der hedder Hus nummer 15. Jeg er uddannet kropsterapeut, hypnoterapeut og coach i sund grænsesætning. Jeg har lært gennem mit liv og også gennem det arbejde, jeg har med mine klienter, at krop og sind det hænger uløseligt sammen. For mig der startede det hele med, at jeg kom til skade på ski i år 2020 og slog mit knæ. Og jeg forsøgte at få det ordnet via sådan det traditionelle system, altså via lægerne og via fysioterapeuter. Men det lykkedes mig ikke helt, jeg kom ikke rigtig i mål. Men da jeg først begyndte at arbejde med hele mig, det vil sige også mit mindset og mit sind, jamen så begyndte der lige pludselig at ske noget. Og det er også årsagen til, at jeg den dag i dag arbejder med mennesker og lærer mennesker at opbygge et stærkt selvværd, som gør, at de kan blive handlekraftige og gør, at de kan få det liv, som de virkelig drømmer om at have. Det her webinar, det er for dig, der måske kan genkende til nogle af de ting her. Det kan være, at du tvivler rigtig meget på dig selv. Det kan være, at du tvivler på dine egne evner. Det kan være, at du er meget usikker på, om du er god nok til dit job, om du står til som forældre, om du står til som partner. Det kan være, at du dagligt går rundt og frygter at lave fejl, at du er en af dem, der sådan dobbelttjekker hele tiden for at være sikker på, at der ikke er sket en fejl, at der ikke er sket en misforståelse. Det kan være, at du bruger rigtig meget tid på at tænke over, hvad andre mennesker tænker om dig. Altså, at du analyserer alt, hvad du gør og alt, hvad du siger, for at være sikker på, at det bliver opfattet helt korrekt. Det kan være, at du er en af dem, der pleaser andre mennesker, at du gang på gang tilsidesætter dig selv, at du har rigtig, rigtig svært ved at sige nej til ting, fordi at du er bekymret for, hvordan det vil blive taget imod. Det kan også være, at du har udfordringer med at komme ud af din komfortzone, at du måske har ting, du gerne kunne tænke dig, noget du gerne vil gøre, noget du gerne vil opleve, noget du gerne vil lære, men at du ikke tør, fordi du simpelthen er bange for, hvordan det kommer til at gå, at du er bange for konsekvenserne. Det kan også være, at du er en af de mange mennesker, som har svært ved at have tætte relationer, fordi du ikke sådan 100% tør være dig selv. Der er også rigtig mange med lavt selvværd, som oplever, at de presser sig selv rigtig hårdt. Det kan også være, at du har oplevet det. Altså, at du hele tiden skal præstere 110%, at tingene altid skal være helt i orden, for at du sådan har det rigtig godt, og det gør, at du gang på gang kommer på overarbejde. Alle de her ting, jeg har nævnt her, det er faktisk tegn på, at du kan have et lavt selvværd, og at du faktisk også er i høj risiko for at blive stresset, for at få angst og for at få en depression. Og hvis du har det på den måde, så kan det også være, at du drømmer om, at tingene skal være på en anden måde. Det kan være, at du har en drøm om, at det kunne være rigtig, rigtig dejligt, at du frit kunne sige din mening, uden hele tiden at være bekymret for, hvad andre mennesker tænker om dig. Altså, at du sådan indeni kan være helt ok med, at alle ikke kan lide dig. Det kan være, at du godt kunne tænke dig både at vide med din forstand, men også mærke indeni, at du faktisk er helt præcis, som du skal være, at der ikke er noget i vejen med dig. Vi ved det alle sammen godt med vores fornuft, at alle mennesker er, som de skal være, og der ikke er noget i vejen. Men derfra til faktisk også at føle det indeni, at der kan være et stykke vej. Så det kan være, at du går med en drøm om, at de to ting skal passe mere sammen. Det kan også være, at du drømmer om at være mere handlekraftig, uanset hvad livet det bringer dig, fordi det er jo lidt et vilkår i forhold til det med at være menneske, at vi vil komme til at opleve ting, der er ubehagelige. Det kan være, at vi kommer ud for, at der er nogle af vores nærmeste, der bliver syge. Det kan være, at vi kommer ud for dødsfald. Det kan være, at vi kommer ud for voldsomme oplevelser. Det kan være, at vi kommer ud for svigt, fra uretfærdighed. Ja, der kan være mange ting, som livet det bringer, men det er et vilkår ved det at være menneske. Så det kan være, at du går rundt med en drøm om at kan være mere handlekraftig, så du ikke bliver hver eneste gang, du oplever noget, der er svært, bliver væltet helt omkuld, men at du bliver mere i stand til at rejse dig op selv igen. Det kan også være, at du har en drøm om at kunne kontrollere dine tanker, sådan, så du ikke længere behøver at døje med tankemylder og med de bekymringer, der også kan komme, hvis man har et lavt selvværd.
Og før vi sådan rigtig går i gang med dagens program, så kunne jeg godt tænke mig at fortælle dig en lille historie om en tidligere klient, jeg har haft her hos mig. Det er en ung pige, der kom til mig med katastrofetanker og faktisk også et rigtig lavt selvværd. Og når jeg siger katastrofetanker, jamen så mener jeg det virkelig, fordi at hun gik simpelthen rundt hver eneste dag og frygtede konstant det værste. Altså selv små ting blev til kæmpe store ting inde i hendes hoved, uden hun kunne kontrollere det. Hun vidste godt med sin forstand, at det var for meget, og det var urealistisk, men alligevel så kunne hun ikke stoppe de her tanker her. Og lige præcis de tanker var også det, der sådan forhindrede hende i at træffe nogle beslutninger og faktisk gøre de ting, hun godt kunne tænke sig. Hun havde så faktisk rigtig svært ved at se sig i at skulle købe et hus sammen med sin kæreste, selvom hun egentlig gerne ville. Og da jeg sådan til at starte med forsigtigt spurgte hende, hvordan det så ud i forhold til børn i fremtiden, om det var noget, hun kunne have lyst til at kunne se sig selv i, jamen så blev hun faktisk helt stille og sagde, at det var slet ikke tanker, hun gjorde sig. Hun var simpelthen for bekymret for, om hun ville kunne klare opgaven, om hun ville komme til at lave skade på det her barn her. Så det med børn, det turde hun slet ikke spekulere på. I løbet af hendes forløb hos mig, jamen så arbejdede vi med de teknikker, som vi skal tale om lige om et øjeblik. Og hun lærte at træne sine tanker, og det gjorde vi, og sætte grænser også, og det gjorde vi sådan via helt konkret arbejde på de situationer i hendes liv, hvor hun syntes, det var svært. Og ja, hun skrev en lille og helt vildt fantastisk besked til mig her i efteråret, hvor hun fortalte, at hun udover at have fået en hundehvalp, som hun i øvrigt også synes var fuldstændig uoverskueligt, da hun var her i forløb, så også er gravid og venter sit første barn her til næste år. Ja, og det er virkelig fedt at se, hvor meget der kan ske, når man går i gang med at arbejde sig selv og med sit selvværd. Men videre til det, vi skal tale om i dag. Der er sådan 3 grundlæggende ting, som er rigtig godt at vide noget om, når det handler om selvværd. Og den første del, det er jo, at det er vigtigt for dig, at du forstår, hvordan dit sind fungerer. Så er det vigtigt for dig, at du forstår dine følelser, og at du forstår, hvordan du også kan handle på dem. Det er vigtigt, at du lærer noget om sund grænsesætning. Og så til sidst, så laver vi lige sådan en lille afrunding af, hvordan du så kan bruge den her viden til at handle på, så du kan gøre noget ved dit selvværd. Vi starter med dit sind, og hvordan vigtigheden er at forstå dit sind, sådan så du ved, hvordan dine reaktioner de kommer. Og først og fremmest, sådan rent funktionsmæssigt, så består dit sind af 3 dele. Det består af bevidstheden, det består af underbevidstheden, og det består af den ubevidste del af sindet. I Danmark der er underbevidstheden og den ubevidste del af sindet nok sådan lidt blandet sammen, men jeg skal nok forklare dig, hvordan den funktionsmæssige forskel er på de 2 ting. Men lad os starte med bevidstheden. Bevidstheden er den del af sindet, som du bruger til at sidde her og enten at se eller lytte med på det, jeg siger. Den bevidstheden er en lille smule begrænset, det vil sige, at du kan kun holde styr på 5-7 informationer ad gangen. Det vil sige, mens du sidder her og lytter til mig, jamen, så er det svært også at være med i en anden samtale, i hvert fald hvis du skal have fuld udbytte af begge ting. Så bevidstheden, det er sådan der, hvor din opmærksomhed den er. Så er der underbevidstheden og den ubevidste del. Underbevidstheden, jamen den kan man nærmest betegne lidt som, hvis du var en computer, så var underbevidstheden den software, der ligger i computeren. Alle børn bliver født med sådan en standard programmering eller et standard software, der gør, at det her barn bliver i stand til at overleve og få sine behov opfyldt. Det vil sige, at små børn, de skriger, hvis de er sultne eller trætte, eller de ikke har det godt. Det er et vældig smart system, at vi har den her programmering inde i os, der sørger for, at vi overlever. Og den der programmering, jamen den fortsætter egentlig med at være inde i dig. Det vil sige, den vil hele tiden sørge for, at du gør det, der skal til, for at du kan overleve, og for at du kan få opfyldt dine behov. I løbet af de første 5 år, så bliver der så bygget flere programmer på. Du laver sådan ekstra programmer, alt efter hvad du oplever, men stadigvæk med det formål, at du skal overleve, og du skal have dine primære behov opfyldt. Så er der den ubevidste del af dit sind, og hvis vi stadigvæk bliver ved billedet af en computer, ja, så er den ubevidste del af sindet lidt at sammenligne med hardware.
lidt at sammenligne med de beskeder, der kommer fra computeren, når der er noget galt. Du kan for eksempel få en fejlbesked, eller besked på, at nu skal du lade batteriet op på din computer. Så den ubevidste del af dit sind, det er den del af sindet, der giver dig beskeden på, at der er noget galt, at der er et behov, du ikke får opfyldt, at du ikke har det godt, eller at du har det rigtig godt. Vi ved alle sammen godt, og eller har alle sammen garanteret prøvet, at hvis vi er blevet forskrækket, så kan vi mærke, at det giver et jag inde i kroppen. Og det er altså den ubevidste del af sindet, der giver dig besked om, at her er fare på færde. Det er dog sådan, at den der funktion af sindet, den er en lille smule bøvlet, fordi det er sådan, at der er kun 5% af dine reaktionsmønstre, der styres af din bevidsthed. Resten af dine reaktioner styres faktisk af de programmeringer, der ligger nede i din underbevidsthed. Så det vil sige, at alle de kodninger, du har lavet af det, du oplever, det er blevet omdannet til mønstre og tanker og overbevisninger nede i dig, og styrer altså 95% af dine reaktioner. Og de her overbevisninger, de påvirker hver eneste dag dine handlinger. Så hvis du har lavet en programmering, en overbevisning nede i dit underbevidste del af dit sind om, at du ikke er god nok, jamen så vil det følge dig, og det vil påvirke hver eneste beslutning, du tager, og hver eneste reaktion, du har på ting. Og det er også det, der lige præcis kan være med til, at dit selvværd måske ikke er helt i top. Så derfor så er det ret vigtigt, at du ved, hvordan dit sind det fungerer, sådan så du kan begynde at ændre på de her automatiske reaktioner. Desværre så er underbevidstheden en lille smule rigid, så det vil sige, at den er ikke så let at få overbevist om, at tingene er på en anden måde. Det er også derfor, at det heller ikke nødvendigvis lige virker, hvis du hver dag siger til dig selv, jeg er god nok, jeg er god nok, jeg er god nok, men at det ikke føles sådan indeni. Det er simpelthen, fordi underbevidstheden, den ligesom frastøder alt andet end den viden, end den overbevisning, den har i forvejen. Så ja, det er en lille smule bøvlet at ændre på de overbevisninger, der ligger inde i dig, men det kan godt lade sig gøre, og der er forskellige metoder til det. Jeg bruger selv med mine klienter en praksis, der hedder 7-part selvhypnose. Jeg har arbejdet med sådan nogle hypnoterapeutiske teknikker, og så arbejder jeg endelig også med sund grænsesætning. Så det er de måder, jeg arbejder med det på, og der findes sikkert også andre måder. Det, der bare er vigtigt at forstå, det er, at skal du ændre på de der overbevisninger, så skal du helt ned i din underbevidsthed, og det er altså ikke nok bare at sige til dig selv, at du er god nok. Så vil jeg gå videre til at tale lidt om dine primære følelser og dine primære behov. Og der er mange forskellige måder at forklare det på og fortælle om det på. Jeg bruger en måde, der er lavet af en mand, der hedder Carl Banyan. Jeg synes, det er sådan en måde at dele det ind på, der er sådan meget simpelt, enkelt og også sådan meget let at bruge i virkeligheden. Primære følelser og behov, det er noget, der er universelle for alle mennesker i hele verden. Det vil altså sige, uanset hvor du går hen, så vil alle mennesker have de her primære behov. Og lad os prøve at gå igennem de her 8 primære behov, som Carl Banyan deler primære følelser og behov op i. Den første, det er følelsen af frygt eller angst. Altså der er noget her, du er bange for, der skal ske, og lige præcis følelsen af frygt eller angst, den fortæller dig, at du er nødt til at gøre noget for at føle dig tryg igen. Så er der følelsen af at være trist eller ked af det. Altså der er et eller andet, du har mistet, og du har et behov for at føle dig glad. Punkt nummer 3, det er følelsen af at være utilstrækkelig. Den der følelse, jeg også talte om lige før, med ikke at være god nok. Vi har alle sammen brug for, hvis vi skal have det godt i hvert fald, at have et sundt selvværd. Det er virkelig noget af det, der kan spænde ben for dig og for dit liv. Punkt nummer 4, det er ensomhed. Noget, som faktisk også har været en del op i medierne her de sidste år. Vi har alle sammen et behov for at føle fællesskab med andre mennesker. Vi har et behov for at føle en forbindelse. Og her er altså ikke kun tale om, at vi har brug for at være i selskab med nogen sådan rent fysisk, men vi har også brug for, at de mennesker, vi omgiver os med, at nogle af dem i hvert fald, at vi føler en anden form for mentalt fællesskab og forbindelse. Det betyder ikke, at vi har brug for, at alle mennesker skal være enige med os, men det betyder, at vi skal have sådan en anden form for fælles forståelse eller respekt for hinanden. Så er der punkt nummer 5, det er kedsomhed.
Og kedsomhed, jamen det er simpelthen det største kald, du kan få for, at du har brug for at være kreativ, at du har brug for at skabe noget. Og det er også noget, alle mennesker i hele verden har brug for på en eller anden vis. Punkt nummer 6 er en, som jeg er sikker på, at de fleste mennesker har mærket. Det er følelsen af vrede og uretfærdighed. For lige præcis vrede kommer af, at du oplever, at der er noget, der er uretfærdigt. Enten for dig, eller for nogle af de mennesker, du har nær ved dig. Så det er altså dit system, der fortæller dig, at du har brug for at gøre det her retfærdigt igen. Så er der punkt nummer 7, og det er følelsen af skyld. Altså du kan også gå hen og føle dig skyldig, hvis du ikke har været retfærdig over for andre mennesker. Og det er faktisk et primært behov, en primær følelse for os alle sammen, at vi har brug for at være retfærdige. Så kan der være forskel på, hvad vi oplever der er retfærdigt, men vi har et grundlæggende behov for at være retfærdige. Så er der det sidste punkt på den her liste her, og det er følelsen af at være stresset. Og følelsen af at være stresset, jamen det kalder på, at du har brug for, at du kan have et overblik, at du kan have styr på det. Og her er egentlig ikke kun tale om, at du kan have overblik og styr på dit job, men også i dine relationer, i dit privatliv og i dit fritidsliv også. At du sådan grundlæggende over hele linjen har en fornemmelse af at have overblik og have styr på det. Det her, det er sådan de primære følelser og behov, som sagt gælder for alle mennesker i hele verden. Derudover så har vi også alle sammen nogle ønsker, og vi har nogle lyster. Og der er lidt forskel på de to. Hvis vi først taler om ønsker, jamen så er de sådan lidt mere kulturelle betingede. Det vil sige, her i Danmark har vi sådan nogle fælles ønsker om, hvordan et liv det ser ud, hvordan er et godt arbejdsliv, hvordan er et godt familieliv. Det kan se lidt anderledes ud, hvis vi kommer til nogle lande, hvor vi har knap så høj levestandard, som vi har her hos os. Der kan et godt liv se ud på en lidt anderledes måde. Og så kommer det næste, det er så lyster. De er meget mere sådan personlige og private. Det er altså dine personlige præferencer. Det, som er helt specifikt og individuelt kun for dig. Så behov, ønsker og lyster. For at du kan arbejde med dit selvværd, jamen så er det ret vigtigt, at du kan forstå dine følelser, at du kan tyde de der tegn, du får fra den ubevidste del af dit sind, at du forstår, at når jeg får en følelse, jamen så er jeg nødt til at handle på den. Og hvis dit selvværd det ikke er højt nok, jamen så kan du faktisk have en følelse af, at dit værd ikke er højt nok, til du kan få opfyldt de behov, ønsker og lyster, du har. Og så siger det sig selv, når du ikke kan få det opfyldt, jamen så er det ikke særlig rart at være dig. Så dit selvværd er ret vigtigt lige præcis her. Men dine følelser, dem kan man også betegne som sådan din indre GPS. De fortæller dig altså præcis og nøjagtigt, hvad du har brug for, hvis ellers du forstår at tyde dem. Dine følelser, de er også motivation og brændstof inde i dig, der har brug for at blive forbrændt. Det vil sige, hver gang du får en følelse, for eksempel af vrede, jamen så er det vigtigt, at du får handlet på den, fordi den motivation, den brændstof, bliver ved med at være inde i dig. Så får du ikke den forbrugt, jamen så eksploderer du på et eller andet tidspunkt. Så det er rigtig, rigtig vigtigt, at du lytter til dine følelser, så du kan handle på dem, i stedet for bare at ignorere dem. Uforbrugte følelser inde i dig, jamen det betyder faktisk, at du er i høj risiko for både stress og depression og for angst. Så det er rigtig, rigtig vigtigt, at du lærer at forstå dine følelser. Så kan man spørge sig selv, om alle følelser egentlig er gode. Og ja, det er de. Men der er en ting, der er rigtig vigtig, når du begynder at kigge på dine følelser, det er, at du får lavet det, som jeg kalder et realitetstjek. Og realitetstjek, det betyder, at når du får en følelse og har fundet ud af, hvad det er for en følelse, det kan være, at det er vrede, der er tale om her, at du så lige tjekker af, om følelserne de er baseret i konkret virkelighed, og om de er proportionelle med virkeligheden, før du begynder at handle på dem, sådan så du kan få handlet effektivt på dem. Og lad mig give dig et eksempel på det. Lad os forestille os, at du på dit job som den eneste af alle kollegaer ikke bliver kaldt ind til en lønsamtale, og heller ikke for nogen lønforhandling. Alle de andre kollegaer har været kaldt ind, og der går noget tid, du bliver stadigvæk ikke kaldt ind, og du kan mærke den her vrede inde i dig, og du tænker, det er godt nok ikke retfærdigt. Hvorfor skal alle de andre, mens jeg bare sidder her, og ingen siger i øvrigt noget?
Lad os lige prøve at lave et realitetstjek på den situation. Jamen, følelsen er den baseret i konkret virkelighed. Er der faktisk en uretfærdighed her? Ja, det er der. Det er da ikke retfærdigt, at alle dine kollegaer de bliver kaldt ind til lønsamtale, mens du som den eneste sidder tilbage. Der er helt klart tale om en konkret ting her. Og er din vrede så også proportionel med virkeligheden? Jamen, er det fair at blive vred over det? Ja, det er det faktisk. Det er faktisk fair at blive vred over det. Så lige præcis her, jamen der er dine følelser baseret i konkret virkelighed, og den er proportionel med virkeligheden. Du har hverken underreageret eller overreageret. Hvis du nu havde tændt fuldstændig af, lagt dig ned på gulvet, hamret med begge arme og ben ned i gulvet, jamen så havde du nok en reaktion, der var lidt uproportionel med virkeligheden. Men når du bare mærker den der vrede inde i, og den der irritation og lidt frustration, jamen så er den god nok, det er meget proportionelt med virkeligheden. Når du har sådan en følelse, der er baseret i konkret virkelighed, der har lige præcis noget med den her situation at gøre, og hvor din reaktion er proportional med virkeligheden, jamen så er du nødt til at handle. Du er nødt til at gøre noget for at få dit behov for retfærdighed opfyldt. Og hvis vi fortsætter i det her eksempel, jamen så har du selvfølgelig forskellige muligheder. Du kan gå hen til chefen og sige, ved du hvad, jeg vil godt bede om sådan en lønsamtale, ligesom de andre medarbejdere har fået, og jeg vil i øvrigt også gerne have den her lønstigning her. Det er selvfølgelig ikke sikkert, at chefen er enig i det, at chefen har lyst til at gå med på den. Og det er du også nødt til at acceptere, men du har stadigvæk mulighed for at gøre noget for at få dit behov opfyldt. Fordi når dit behov er, at du gerne vil være på en arbejdsplads, hvor der er retfærdighed, hvor alle medarbejdere bliver kaldt ind, jamen kan det ikke lade sig gøre, så er du nødt til at tage konsekvensen for at opfylde dit eget behov. Og konsekvensen her kan jo ultimativt være, at du er nødt til at finde dig et andet job, hvor der er en lidt mere retfærdig chef, som kan se alle medarbejdere, som behandler alle medarbejdere ens. Så det var et eksempel på, hvordan en følelse af vrede er baseret i konkret virkelighed, og hvor den også er proportionel med virkeligheden. Men lad mig også give dig det modsatte eksempel, hvor at følelsen ikke nødvendigvis er baseret i konkret virkelighed, og den i hvert fald slet ikke er proportionel med virkeligheden. Og her tillader jeg mig lige at tage et helt personligt og privat eksempel. Jeg er rædselsslagen bange for fugle, og har egentlig været det al den tid, jeg sådan selv kan huske. Det er sådan, at hvis der kommer en fugl indenfor i huset, jamen så skynder jeg mig at gå et andet sted hen, gå ind i et andet rum, og jeg går ikke tilbage til det rum, før jeg er sikker på, at fuglen den er væk. Uanset hvor lang tid det må tage, så går jeg ikke derind. Og jeg kan mærke, hvordan mit hjerte det begynder at banke, at jeg næsten får sådan angstanfald. Og ja, det er ret ubehageligt for mig. Men lad os lige lave et realitetstjek på lige præcis den situation. Så er følelserne baseret i konkret virkelighed og proportionel med virkeligheden? Jamen, de er i hvert fald ikke proportionelle med virkeligheden. Det er en ting, der er helt sikkert. Fordi en fugl, den kan ikke gøre nogen skade på mig. Den kan ikke slå mig ihjel, spise mig, hakke mine øjne ud, eller hvad det nu end er, mit system prøver at fortælle mig, når jeg er så bange og så panisk for fugle. Så lige præcis bare den ene ting der er nok til at vide, at jamen den her følelse her, den har ikke noget med virkeligheden at gøre. Der ligger en overbevisning, der ligger en tanke, et mønster inde i mig, der gør, at hver gang jeg ser en fugl, så aktiverer det mit nervesystem helt fuldstændig vanvittigt. Og der nytter det altså ikke at begynde at handle i den her situation. Der skal helt andre ting til. Jeg er nødt til, hvis jeg kunne tænke mig at fjerne den der frygt for fugle, så er jeg nødt til at gå ned og lave et indre arbejde nede i underbevidstheden. Jeg er nødt til at ned og pille i de der programmeringer, i den der software, jeg har installeret på et eller andet tidspunkt, mellem jeg var 0 og 5 år gammel. Jeg har valgt ikke at gøre noget ved det, fordi jeg synes, det er en meget god reminder på, hvordan at systemet det fungerer, hvordan sindet det fungerer, og kan give os nogle reaktioner, som ingenting har med virkeligheden at gøre. Men virkelig vigtigt for dig at huske, når du får en følelse, identificere den, men lav også lige det her realitetstjek. Er jeg ude af proportion? Er min følelse ude af proportion med virkeligheden, og har den noget med den her præcise situation at gøre, eller slæber jeg noget gammelt med mig fra før? Det næste step, vi skal tale om, det er
at i forhold til dit selvværd, jamen så er det vigtigt for dig, at du lærer noget om sund grænsesætning. Og når jeg taler om grænsesætning, så er det måske en lille smule anderledes end det, du sådan vil opleve på de sociale medier. Der er rigtig meget grænsesætning her, der handler om at få andre mennesker til at stoppe med noget, til at gøre noget specielt, til at sige ting på en speciel måde, eller undgå at sige noget til dig, eller være enige med dig, eller forstå dig. Men hvis du spørger mig, jamen, så er det ikke en særlig sund måde at arbejde med grænsesætning på. For mig, der handler sund grænsesætning om, at du vender 100% fokuset indad på dig. Vi talte her tidligere om dine sådan primære følelser og behov, og dine ønsker og lyster. Og lige præcis det med ønsker og lyster, jamen det er meget individuelt, og det gælder kun for dig. Det vil sige, du kan have nogle andre ønsker og lyster end dine partner, end dine venner, end din familie, end dine kollegaer. Og det er vigtigt hele tiden at holde det sig for øje, at det er simpelthen bare et spørgsmål om forskellighed og i forhold til grænser og hvad man har, hvad man har lyst til, hvad man vil være med til. Jamen det er meget individuelt. Der findes ikke noget normalt der. Så i forhold til sådan en grænsesætning, jamen så handler det rigtig meget om, at du er nødt til at lære at sætte grænser for dig selv allerførst. Jeg siger det lige igen. Du er nødt til at lære at sætte grænser for dig selv allerførst, og så er du nødt til at lære at respektere de grænser, du har. Det vil sige, du er nødt til at gøre op med dig selv. Hvad vil du lytte på med dine ører? Hvilke samtaler vil du deltage i? Hvor meget vil du presse dig selv på dit job? Hvor meget fritid skal du have? Hvor meget må dit arbejde fylde? Hvor meget hvile har du brug for? Hvor meget aktivitet har du brug for? Hvad vil du fylde din fritid op med? Der er rigtig, rigtig mange ting, du er nødt til at tage stilling til, og som vil være 100% individuelle for dig. Og så beslut dig for at sætte de grænser for dig selv, så du ikke hele tiden kommer til at overtræde dem. Det er den ene del af det med sund grænsesætning. Den næste del, det er, at hvis du vil have et godt og sundt selvværd, jamen, så er du simpelthen nødt til at lære at undgå tankelæsning. Fordi sandheden er, at du ved ikke, hvad andre mennesker tænker eller mener, medmindre du spørger dem ad. Så sund grænsesætning handler også om, at du sætter grænser for dig selv i forhold til dine tanker. Så hvis du overhovedet kommer i tvivl om, hvad andre mennesker tænker, synes eller siger om dig, jamen så lad være med at bruge tid på det. Sæt den grænse for dig selv. Lad være med at bruge tid på det, men spørg dem ad i stedet for, hvis du er i tvivl. Den tredje del her, som er super vigtig, hvis du skal have nogen som helst chance for at sætte nogle sunde grænser for dig selv, det er, at du er nødt til at acceptere, at andre mennesker ikke nødvendigvis kan lide dig. Du er nødt til at acceptere, at du ikke er enig med folk, at nogen vil synes, at du er mærkelig, eller unormal, eller irriterende, eller provokerende, eller hvad der nu ellers kan være af prædikater, folk kan sætte på andre mennesker. Det er du nødt til at acceptere, fordi hvis du ikke kan acceptere det, jamen så kan du glemme alt om at sætte sunde grænser for dig selv. Så vil du altid overskride dine egne grænser med henblik på at styre andre menneskers reaktion over for dig. Den sidste del inden for sund grænsesætning, som også er lige så vigtig som de andre dele, det er, at du er nødt til at lære at kommunikere både direkte, men også effektivt, og helt uden forventninger til den anden part. Det vil sige, at du kan kommunikere dine behov, ønsker og lyster, uden at have en forventning om, at andre mennesker de opfylder den. Det kan simpelthen ikke nytte noget, at du tror, at andre mennesker skal opfylde dine behov, fordi at det bliver et svært liv at få. Så sådan en grænsesætning handler om, at du kommunikerer dine behov, ønsker og lyster, men ellers sørge for at opfylde dem selv, finde andre måder. Nøjagtigt ligesom eksemplet før på arbejdspladsen, hvor du som den eneste ikke er kaldt ind. Du beder om at få den her samtale med chefen. Chefen er ikke interesseret. Godt, jamen du er nødt til at acceptere den beslutning. Du er nødt til at acceptere, at sådan er chefen, og sådan er det på den her arbejdsplads. Men du sætter en grænse for dig selv og siger, jeg vil ikke være på en arbejdsplads, hvor der på den måde bliver gjort forskel på medarbejderne. Så jeg tager konsekvensen og finder mig et andet job. Så direkte, effektiv kommunikation uden at søge andres godkendelse.
Det er ret vigtigt for dig. Lad os prøve at lave en lille sløjfe på de ting, vi har talt om i dag her. Og det, der er det allervigtigste for dig at forstå, det er, at du er nødt til at lave nogle nye handlemønstre for også at skabe et større selvværd. Det er altså ikke nok bare at sige til sig selv, jeg er god nok, eller jeg må gerne slappe af, hvis det ikke føles sådan indeni. Og der er hele tiden sonderingen mellem, hvad der ligger nede i din underbevidsthed, som du måske er nødt til at begynde at arbejde med, og begynde at træne på, og så hvad der ligger ude i virkeligheden. Så allerførst, det du er nødt til at gøre, det er, at du er nødt til at få øje på, hvad er det, der ikke virker hos dig lige nu? Hvad er det i dit nuværende liv? Hvad er der i din nuværende situation? Hvilke specifikke relationer giver dig de her følelser, som du rigtig gerne vil undgå? Og husk igen, følelserne, jamen det er jo et tegn på, at du har et behov, du ikke har fået opfyldt. Så hvor er det, du har nogle følelser henne, du ikke bryder dig om? Hvor er det, du kan mærke frustrationen henne? Det er det første step. Dernæst, jamen så brug den her nye forståelse af dit sind og dine følelser, også grænsesætning, til at begynde at handle anderledes. Altså husk stadigvæk på, der findes nogle programmeringer nede i underbevidstheden, som vil gøre, at du har nogle begrænsninger, og derfor er du nødt til at skal arbejde med det, men også at forstå dine følelser og hele tiden sondere, er det noget, der har med virkeligheden at gøre, eller noget, jeg har tilbage i tiden, der laver lidt ballade i dag, og der kan du blandt andet se på dine reaktioner. Er de proportionelle? Jamen, er de ikke proportionelle? Jamen, så har du noget, der ligger tilbage i din bagage, som du er nødt til at gøre noget ved og arbejde med helt specifikt. Det er faktisk sådan, at lige så snart du går i gang med at arbejde med de her reaktionsmønstre, så kan selv bitte små ændringer, det kan faktisk føre til ret store forbedringer i dit selvværd, lige snart du begynder at opfylde dine egne behov. Og et sted, der man altid kan starte, som er sådan meget konkret i forhold til at opfylde sin egen behov, jamen det er, at du starter med at opfylde dine egne fysiske behov. Vi har talt mere om sådan de følelsesmæssige behov, men opfylde dine egne fysiske behov. Det kan være for eksempel at gå på toilettet, når du skal det, at du spiser, når du er sulten, at du sover, når du er træt. Det er nogle af de ting, man sådan kan starte med. Så det er noget af det, der er nemt at gå i gang med, og ellers så, ligesom vi har talt om her, identificere, hvad der ikke fungerer i din nuværende situation. Brug viden om sindet, følelserne og grænsesætning til at handle anderledes. Fordi det er sådan, at når du først finder ud af, at du faktisk selv uden andre mennesker kan opfylde dine behov, jamen så vil dit selvværd helt automatisk vokse. De her principper, jeg har talt om her i dag, det er også de principper, jeg bruger, når jeg arbejder med klienter her hos mig. Det er alle sammen klienter, som på en eller anden måde har selvværdet i klemme, og som lider af nogle af de ting, som vi talte om her til at starte med. Og fælles for dem alle sammen, det er egentlig det, som jeg snakkede om lige før, at allerede med små ændringer, så begynder man faktisk at opleve, hvordan tingene de ændrer sig, og hvordan ens selvværd det begynder at vokse. Hvis du har lyst til at gøre noget for dit selvværd, jamen så vil jeg gerne give dig et lille tilbud her om en gratis session med mig. Det er en gratis session på 60 minutter. Den kan foregå enten online via Zoom, eller hvis du bor i nærheden, så er du også meget velkommen til at komme her fysisk i min klinik lige uden for Brande. Hvis du godt kunne tænke dig den her session her på de 60 minutter, jamen, så vil jeg gerne bede dig om, at du booker den inden for 48 timer. Og du kan booke ved at skrive til mig på på mail, der hedder britta@husnummer15.dk, eller skriv en besked eller ringe til mig på min telefon, og det er 22 70 76 85. Til den her gratis session, jamen der får du mulighed for at få sparring fra mig af, på der, hvor du er i dit liv lige nu, så du kan tage dit første skridt imod et stærkere selvværd. Jeg vil gerne sige dig tak, fordi du har brugt din tid her sammen med mig. Jeg håber, at du er blevet inspireret til at gøre noget for dit selvværd. Og hvis du har lyst, jamen, så vil jeg glæde mig til at tale med dig og hjælpe dig videre i din proces. Men
Husk også, at du hvis du har lyst til den gratis samtale, jamen, så får den lige booket inden for 48 timer. Tak for i dag.